Og måske skyte litt mer, og i tillegg så har vi vært litt uheldige, og jeg tror vi skal ha en straffe og blant annet. Så det er små marginer også, hvor det er noen nesten, så hvis det kan bli ved, så kommer nå både sjanser og mål enda flere. Ja, han summerer det meget godt op her. Vi er blevet snydt for et strafspark og været lidt uheldige. Haft dødbold der skal skyde lidt mere. Lyder det fra Ståle Solbakken. Her hvor Mads Aesen bliver liggende efter en duel med Andreas Cornelius. Så skal vi også lige have en kommentar fra Colin Todd. Colin Todd, were you satisfied with the first half? Hey, you asked me a question. What would I like? I said a clean sheet. And you've got to understand that these are a very, very physical, demanding team. Ourselves, we've coped with them. We can pass the ball better. We can create more opportunities. But we're still in the game, which is the most important thing. Okay, thank you. Ja, dejligt klart svar fra Colin Todd, der heldigvis, som vi andre kan se, at Mads Aesen er på benene igen. Du spurgte, hvad jeg ønskede mig inden kampen. Det var et clean sheet omkring pausen, og det fik jeg. Men vi kan selvfølgelig spille bedre og kreere mere. Og nu vil de starte med at forsøge at gøre det her på hjørnesparket. Det er Kasper Fiskers venstre fod, der sparker det. Nedfald der til Victor Lundberg, den dejlige finte, sparkefinte aflevering baglæns. Det er godt spillet, ja. Det er ikke så tit, man ser den. Nej, laver den heller ikke igen, Lundberg. Jeg synes, de to trænere har været meget, synes jeg, ærlige omkring tingenes tilstand. Der er heller ikke nogen af dem, der har stået og talt om, de har brændt store chancer for. Har de sagt det, så er de løjet, for de har ikke været der. Men der har været tilløb til det, FC København leder selvfølgelig efter den plads, der ikke har været på den sidste tredjedel. Spørgsmålet er, om vi får en udskiftning inden for det første, eller efter det første kvarter. Vi har i hvert fald to mand hos FCK ude og røre på sig. Det er Ritter og Tutu. Poulsen, fin bold ind til Kasper Fisker. Han vil så gerne blive retvendt her inden foran mål. Og en meget, meget fysisk kamp, kaldte Colin Todd. Det kan vi ikke være uenige i. Kan vi det, Peter Kjær? Nej, og fysik kan dække over mange ting. Det kan dække over selvfølgelig nærkampe, men også lige så meget over løbevilligheden, for det har begge mandskaber. Og det er jo, når de er så gode til det, så er det også mange gange det, der lukker ned for de muligheder, der eventuelt kunne opstå. Og de er meget pligtopfyldende. Det er også derfor, når vi runder det 70-7 minutter, hvad opstår der så muligheder? Trætheden kommer og sniger sig ind. Vi kan se her, at Fisker er meget opmærksom på Augustinsson. Altså, kan de blive ved med at have kræfter til det? Cornelius tager den godt til sig. Lægger den af til Høgli. Og Jørgensen rundt i to tempi. Godt sparket! Glimrende detaljer, Nikolaj Jørgensen. Fint samarbejde. Det starter med Cornelius, der tager den til sig, får spillet den godt af. Chancen ser egentlig ud som om, at den skulle have været afsluttet på det før. Men det er gode ting, han laver, Jørgensen. Det er et slidermål fra Cornelius, der løber sammen med Asen. Viser faktisk, at han har en pæn hurtighed, sådan en stor mand. Og det, der kommer til at skabe det her, det er, at afleveringen tilbage til Høgli, synes jeg faktisk bliver en dårlig aflevering for Cornelius. Den ligger ikke, så han bare kan arbejde videre. Men den aflevering der, han skal stoppe op over til sin venstre fod. Derfor er han nødt til at søge en medspiller. Og heldigvis for FC København, så er det Nikolaj Jørgensen, han finder. Fordi hvis der er nogen, der kan drible på et halvt kvadratmeter, så er det Nikolaj Jørgensen. Og dejlig intelligent afslutning også i det korte hjørne. Køler den lige ned. To mand hopper på den samme finte. Og Karl Johan Jonsson kan vel ikke lastes for den scoring, kan? Nej, det kan man ikke. Altså, hvis han skal redde den her, så skal han læse sparket. Og det gør han ikke. Springer stort set forstående. Skal vi have et modsvar med det samme her. Ishak får lagt den til Victor Lundberg. Direkte ind på Stefan Andersen. 7. sæsonscoring.
af Nikolaj Jørgensen. Her ser vi muligheden til Lundberg. Ja, hvad går det ved Randers gameplan, det her? Gameplan, det hørte vi kun Tot i første halvleg, og også senest nu her efter pausen. Vi har spillet til 0. Ja, Colin Tot, der 6 gange har stået over for Ståle Solbakken som træner. 2 gange kryds og 2 sejre til hver er det blevet til. Det er faktisk en god statistik at have mod FC København. Ja, han er også den eneste Randers-træner, der har formået at slå med sejr FCK i egen hule. Her ser vi lige scoringen fra Winkel. Alternativ. Skal vi dykke helt ned i nørderi, så vil du nødig have punkt 1, at 2 spillere går på den samme finte. Punkt 2, at man kaster sig ned, uden at komme til at blokere og blive stående på benene. Men jeg ved godt, ham her, når han begynder at drible, så ser det meget autentisk ud. Som vi talte om i studiet inden kampen. Skulle det være ham, eller skulle det være manden på bolden her? Gislason. Ja, nu er det måske ikke så påkrævet med en udskiftning, fordi nu har de selvfølgelig et resultat. Nu er det et spørgsmål til Randers. Nu vil vi se, hvilke svar de kommer op med, før de selv skal reagere på noget FC København. Frispark til svenske Lundberg. Christian Poulsen varmer op sammen med De Ritter og Tutu. Det begyndte han først på efter scoringen, og det giver selvfølgelig mening. Endnu en gang skal vi se Kasper Fiskers venstre fod. Den ligger godt, den der. Ikke offside, er der vinket. Asen lægger den over modsat. Cornelius hætter væk. Og Mangvar. Glimrende arbejde af Daniel Mangvar. Augustinsson. Forsøger vel egentlig det rigtige her. Asen svæver den over i modsat side af feltet. Der skulle han bare selv have været også. Det kan han ikke. 25. Superliga-scoring fik Nikolaj Jørgensen sat ind. Som ung knægt startede sin fodboldkarriere i Skovlund. Hjørnespark fremtvunget af Gislason. Skal vi se, om man kan slå de her hjørnespark lige så lige ved næsten godt, som han gjorde fra venstre side. Nu kommer den altså med indadskro fra svenskeren. 4 mand starter ude ved kanten af feltet. Delaney, Cornelius, Nikolaj Jørgensen. Han trykker altså igennem Cornelius, når han kommer ind imod den svenske keeper. Og tro mig som målmand, men ved det godt. Man går ud til sådan en her, du venter bare på, hvornår kommer skraldet. Men den her, den er okay. Søger bolden. Det er jo en helt fair duel. Fokus på bolden hele vejen, og så kommer sprintet her. Det
i 1. Forsøger ikke den lange bold op til Amankwa. Målscorer Nikolaj Jørgensen. Fin boldomgang hos FCK. Så ruller han lige på Randers forsvar. Målscorer Jørgensen. Måske aflevering ud til Gislason. Gislason! Og godt kommer ud af Karl Johan Jonsson. Augustinsson. Han viser sig virkelig frem, Nikolaj Jørgensen, i de minutter her. Ja, det er ham, der skaber overtal. Det er ham, der sætter situationerne op igen. Andre spillerne her, 2 mand faktisk, bliver sat i den lille vending her. God plads til Nikolaj Poulsen. Stefan Andersen ud af hæt væk. Og byttet side, som vi ser ud lige nu. Amankwa og Rui Gislason. Stensson. Glimrende arbejde af Victor Lundberg. Fischer. Så skal der sættes fart, hvor han prøver at løbe dybt. Der kommer bolden. Kommer Sporing, så kommer Tambora til på venstrekanten her. Amankwa på presset. Tambora. Ja, et bedre slutprodukt der, så har der været en fin mulighed. Det synes jeg så ikke er Tamboras styrke. Jeg vil sige, de er også blevet lidt afmonteret, Johnny Thomsen ude. Så at Fisker spiller en anden position, og man ikke har det samme tryk for højre bakken. Det synes jeg retfærdigvis skal sige, det rammer også Randers spil, for det er faktisk flere af de spillere, der har været gode for Randers. Johnny Thomsen spiller en god sæson. Kjeld Ishak op i højt pres. Tvinger Stefan Andersen til at sparke. Sanker med lidt løjelig kling. Hyggelig. God screening er forsat der. Cornelius, god opbakning på fra Mads Finger. Jeg tror, Asen lige har fat i Cornelius. Klimmerne af Danny Amankwa. Sætter godt tempo på egen hånd. Forsøger så at lægge den i det lange hjørne. Alt forud for sparket var fint. Den dag, der kommer et bedre slutprodukt på det, han laver, Amankwa, så har du en god spiller, fordi han er, synes jeg, dygtig til at sætte sin direkte modstander og holde farten. Synes jeg, nu mangler han en assist, et mål. Altså, der kommer et bedre slutprodukt på. For den her, sådan på halvdistancen, og det, der ligger imellem det hele, det ser fint ud. Sanka kommer øverst. Har offensiv kort på bænken, der kan spilles. Colin Todd. Både Jimmy Fall og Nikolaj Brock Madsen
af brugbare alternativer. Men ingen af dem har det, som jeg føler, Randers har brug for nu. Det er også spillere, der kan løbe dybt med... Altså, der har mere fart. Man kan komme bagom FC København. Der er angriberne... Ligner de lidt for meget hinanden måske i virkeligheden. I hvert fald de to, der sidder på bænken, ligner meget hinanden. Morten Madsen og Jimmy Fall. Jeg kunne godt tænke mig, at de har haft en med fart, der kunne strække hold, og der kunne true i bagrum. Tamboura, fin aflevering op til Jonas Boring. Han har farten, havde den engang i hvert fald. Jonas Boring her fremtvinger et hjørnespark. God aflevering fra Tamboura. Ja. Og havde man en angriber eller to, der havde den fart også, så havde du noget helt andet at skyde med. Fisker med hjørnesparket. Cornelius sætter væk. Får en mulighed mere. Asen og Fenger bliver hængende. Nu skal den bare ind. Nikolaj Poulsen, den ligger fint. Og kommer tilbage af Amartey. Følger sin markering helt ind i det lille felt. Det kan man godt lide at se som keeper. Kan man det kan jeg garantere dig for. Det er med at fuldføre sin markering, som man siger. Ikke bare fordi, at Jørgen sparket i første omgang er hættet væk. Men han skal blive ved sin markering, og det gjorde han fint og meget til. Det vil være 12 kampe, som FCK har åbnet scoring i denne sæson, har man hjemført som sejr. Her var Lundberg. Kommer forrest. Jeg tror, han gør med frispark, gør han ikke det mål? Det er egentlig meget godt indlæg. Godt timet løb af Lundberg. Jeg tror, det er frispark. Han får dømt. Jeg ser vel lige Poulsens indlæg, og det går tilbageløb af Amartey. Det var fint indlægget. Mads Fenger, der er ved at komme i en gunstig situation. Tamboura op på Ishak. Godt markeret af Sanka. Det ligger lavet af Målsgaard Jørgensen. Gislason. Cornelius. Satset af Thomas Delaney. Lige ved at miste den her. Det er faktisk helt ved flere lejligheder. Det er lidt risky business en gang imellem Delaney. FCK-kaptajnen på benene igen. Den der vending er lidt satset, ikke? Ja, og det er den. Vender rundt til. Han ved ikke helt, hvad er opmærksom på, hvem der er omkring ham. Og det var så Fisker, der var der. Lad os lige se den her lækre detalje. Han vender også rundt. Han er svær at have med at gøre, når han finder de ting frem, Nikolaj Jørgensen. Igen her, Nikolaj Jørgensen. Og Ishak får lagt godt til rette for Victor Lundberg. Marta jagter. Jeg fanger ikke lige situationen, men det gjorde Ishak. Jeg ved ikke, om det er Delaney. Jeg ved ikke, om vi har nogle billeder, om der skulle være et eller andet sammenstød. Det bare var tilfældigt. Ishak var lige kigge ud mod linjedommeren. Om det er til Delaneys tilbageløb, at de ramte sammen, eller hvad det var. Til Lundberg op mod netop Ishak. Ja, Jens Moe fløjter for hånd på bolden på Andreas Cornelius. Det så ud som om, at det var
Keller, der havde Det efter situationen der, Delaney. Ja, han rammer ham i hvert fald, Ishak. Ja. Det er svært ved at se, om det ikke bare... Eller om det var et tilfældigt sammenstød. Det kunne jeg ikke se. Klimmerne læst af Mathias Sanka. Og en rolig bold frem i banen. Det er godt spillet af Sanka. Poulsen. Bolden på ydersiden af Antonsen. En god bold. Ishak forsøger at time sit løb. Boeing kommer på bagerste område. Og godt dækket færdig. Og Antonsen, der lige tager sig til lysken. Og tjekker lidt på venstrebenet. Kommer højt op med Sasen. Det er sekund, der brokker sig over en situation hernede med Antonsen. Jeg ved ikke, om der er kontakt med ham og Keller, eller også så glider han bare. Altså, prøv at se, Keller her. Han forsøger helt sikkert at skrine Antonsen af, som har ansvaret for asen. Men glider vel også? Ja, det gør han også, men det er fordi, han skal undgå Keller i situationen. Men det er jo, altså de screeninger, der sker jo hver gang. Hver eneste gang, der er en standard situation i... Yusuf Tutu bliver kaldt hen til FCK's bænk. Og skal på banen. Hvis jeg ikke så fejl, så blev det Ritter bedt om at stoppe sin opvarmning. Pelle Nielsen til gengæld sat i gang med at varme op. Ja, han bliver ramt i hæsen i Ishak Sanka. Hæsen op mod Ishak. Skub i ryggen. Og Mathias Sanka. Og det er jo i hvert fald i stedet, hvor Kasper Fiskers venstre fod burde kunne komme til sin ret. Der er glimrende billeder, der viser, at der er kontakt i hvert fald. Har ikke for alvor været tæt på de her dødbolde. Randers. Fisker svæver den over bagerst, over mod Asen. Nikolaj Poulsen med opsamlingen. 5-6 Randers spiller i feltet, og Stefan Andersen. Fischer. Igen ind mod Boeing er det! Og der er mål, nej! Stolpen redder Stefan Andersen og kompagni. Det er Victor Lundberg, der får kastet sig frem. Et skoleeksempel på, det er ikke nødvendigvis den første bold, der skal være farlig. Det kan være anden og tredje indlæg, der bliver det, og det er så i situationen her. Thomas Berg og Colin Todd. Centimeter fra udlægning. Væk af Nikolaj Jørgensen. Poulsen og Fischer. Den ligger også godt derinde af. Væk af Cornelius. Men pludselig et lille Randerspres. En god Randers-periode, den her. Ishak jagter. Kasper Fisker gør sig spilbar her. 3 mand i feltet. Fischer støtter op. Han har tid og plads til at slå indlægget. Boring hætter den ned til Lundberg, men også opmærksom målmandsspiller af Stefan Andersen. Se, det her det er jo så indlægget Stefan Andersen. Jeg tror, hvis han ser den her igen, så vil han forsøge at gribe den. Jeg tror, det er Boring, der når op og henter den på tværs, er det ikke det? 2 gange i træk. Ja. Og Amarte, der lige rejser hænderne, fordi han er faktisk lige ved at holde fast i Victor Lundberg. Når lige at slippe ham.
Returbolden der, det er Boring, der lige op og hen på tværs her. Og det er jo ren og skære uheld, intet andet. Det kunne sagtens have været udligning. Det er meget taget op med hænderne. Uden for billedet alt imens. Skiftet, som vi talte om allerede inden kampen. Skulle det være Tutu, eller skulle det være Gislason nu? Er der altså ind med Yusuf Tutu. Gislasons kamp, Peter Kjær. Ja, men det har jo været sådan fysisk. Jeg synes, han løber meget i lige linjer. Det er lige op ad linjen, eller lige ind i banen. Jeg synes ikke, han får skabt nogle farlige situationer, men med sin energi gør det selvfølgelig også svært for modstanderen, så vi skal jo belønne ham for den energi, han kommer med. Og havde en farlig afslutning for og havde en god afslutning, som Mads Fenger han fik blokeret. Men ikke nogen ekstraordinær god kamp af Gislason. Tutu altså som udgangspunkt ind på midtbanens højre side, selvom han har det bedste inde i smørhullet. Han kommer selv sagt til at søge lidt ind, som vi ser allerede her. Så må Høgli tage sig af randområderne. Amangba finder Amate! Dejlig flæk af Ganeseren. Ja, det er altså, synes man siger, jeg har sagt Hand und Fuß, altså magt. Altså der er noget godt i det, der er noget initiativ, og det er jo mange gange, når man ser spillere sparke fra den her afstand, så er det hver anden gang, så rammer den skyboxen, eller hvad det ellers er. Men der er bud efter den. God fart i sparket. Smider til gengæld væk her, Martin. Ishak laver fine ting. Godt komme ind og arbejde defensivt der. Tutu. Og Sanka må sende den væk. Ja, de udfordrer lidt mere i den her periode FC København. De kommer ikke bare til at kan rulle den her stille og roligt hjem så lang tid, der kunne stå 1-0. Alexander Fischer. God interception, en knap så god aflevering. Og Augustinsson bøjer den ud over linjen. Afslutningen på stolpen fra Victor Lundberg var den 9. af Randers i den her sæson i Alka Superligaen. Og det er rekord. Det er måske så forklaring på, at de ikke scorer så meget, Randers, eller ikke har gjort det, at de lige mangler de sidste par centimeter. Og det må vi sige, sådan har det også været. Ups. Tackling bagfra af Mathias Sanker Jørgensen på Ishak. 4 gode kort i sæsonen. Jeg ved godt, mange trænere gerne vil have et forsvarsspiller til at være aggressiv. Og det er de 2 midtstopperpar, vi har også. Men den her, det synes jeg ikke bør være nødvendigt, der skal så op og lave en tackling. Han kan vel blive på benene, kan han ikke? Ja, absolut, det skal han da. I tæt. Det er der ingen grund til. Var også aggressiv en gang i første halvleg, da Randers fik deres største målchance i første halvleg. Tog han også et vildt løb op på midten af banen, Sanka. Ham, der tager flest vilde løb hos Ops, det er vel Joachim Boldsen. Lad os lige komme ned til Boldsen, for han har gjort sådan en observation af en slags i forbindelse med udskiftningen af Gislason. Ja, det kan man sige. Rui Gislason var meget utilfreds med udskiftningen. Havde svært ved rigtig at se nogle øjne, og det gik vel mest af alt ud over glasvæggen i udskiftningsboksen, men lige kort efter var Ståle Solbakken i over snak med ham. Så det virkede som om, han var egentlig mest utilfreds med sin egen præstation, og værre er det så heller ikke. Skal man ikke også være det, Peter Kjær? Jo, men det er jo ikke derude, man kan gøre noget ved det. Det er jo, når man er derinde jo. Jo, altså, man kan være ærgerlig over det. Selvfølgelig. Det er klart. Også som man får muligheden, og det er jo kamp. Lige præcis som det her, ikke? Der er jo flere, der kan spille Gislasons position. Og der kommer også spillere tilbage på et eller andet tidspunkt, som han kommer i konkurrence med. Så du skal gribe muligheden, når den er der.
udskiftning her. Jimmy Fall skal på banen. Victor Lundberg forlader, var så tæt på at ramte opstanderen for få øjeblikke siden. Lad os se den igen her. Den 9. af slagsen, altså fra Randers, der rammer træværket. Ikke i den her kamp, gudskelov for dem. Og det er ikke 9. gang, nej. Nej, men de fastholder efter et hjørnespark. Og så den her, ja, de kommer ret at sige bagefter, det er marginalt, det er ikke for udlignet her. Det kan vi kun give dem ret i. Jimmy Fall ind. Peter Kjær, det giver vel mening? Ja, det giver mening, hvis de har ambitioner og håb om at kan holde bolden lidt mere på modstanders banehalvdel, så de kan få nogle bolde ind i feltet, for det er jo der, han er en anden type end Lundberg. Løber ikke så meget tilbage i banen, og heller ikke den samme presspiller, som Lundberg er. Med 3 mål i de første 2 runder her i foråret, 2 op i Nordsjælland, og så et enkelt i det overraskende, i hvert fald på det tidspunkt hjemmebane nederlag til Silkeborg. Jimmy Fall. Skal nok beskæftige de 2 midtstopper. Han kan også slå med arme og ben. Jimmy Fall. Hedder det slå, hvis det er med benene? Det ved jeg ikke. Du kan kalde det, hvad du vil. Jimmy Fall, han kan slå på benene. Du slår da en flikflak. Ishak ud til Kasper Fisker. Her Jimmy Fall. Første mulighed til ham. Tager den godt med sig. Fall! For prikket ned. Det første berøring, han har i kampen. Senegaleseren her. Tager den godt med sig. Bruger sin styrke. Det kan godt være, at han står med både arme og ben her, Kjær, som du var inde på. Men gør ikke så meget andet end lige at holde modstanderne væk, og så prikker han den forbi Stefan Andersen. Jeg vil næsten sige, det er jo hans fysik, der kommer til at skabe det mål her. Udskiftning. Ja, det var nok indskiftning, han viste var perfekt. Men altså, prøv at holde øje med, hvad der sker, fordi han er jo inde i en kropskontakt. Han er inde i en fysisk kontakt, da han modtager bolden. Ja, han skubber den der mand væk, gør han ikke det? Ja, men det gør han her. Der er han faktisk inde i en fysisk kontakt med Sanka Jørgensen. Det var næsten oplagt, at han skulle... Lad os lige se trækket her. Lidt heldig måske, ja, til venstre for ham. Ja, han er heldig, men jeg vil sige, det er hans fysik, der skaber det her, fordi en mindre fysisk stærk spiller, han mister balancen. Og der er han altså stærk. Og så slår han lidt med højre fod. Ja, han slår. Du lovede det jo. Men han slår i hvert fald til. 7. mål i sæsonen, så er han op på lige så mange som Michael Ishak. Men jeg synes jo, Randers det sidste kvarter har vist, at det ikke er tilfældigt, at de får skabt muligheder nu. Jeg synes, de er blevet markant bedre, som anden halvleg er skrevet frem. Og har også skabt, vi så den der på stolpen for lidt siden af Victor Lundberg. Det giver altså den her live topstilling, det vil sige, hvis det bliver til pointdeling, så kommer det til at se således ud her, når der bliver fløjtet af. Der vil stadig være 7 point mellem de 2 mandskaber på sølv- og bronzepositionen i PT. Tutu bliver holdt over en halv banelængde af Nikolaj Poulsen. Og korrekt frispark og advarsel til den 21-årige midtbanemand. Får lige trukket frisparket så langt hen, at det bliver en rigtig god position. Og skoen af, den havde Preben sparket på, havde han ikke det? Uden sko? Jeg kan ikke komme til det. Og nu får de muligheden for at sparke herfra. Det var selvfølgelig en Augustinsson, som står og kigger på den mulighed. Også Nikolaj Jørgensen. Det bliver en af de 2. Tutu selv i virkeligheden kan også godt sparke, men han signalerer uden for billedet af, at den er flækket af en eller anden art, eller snørbånd eller noget. Der er i hvert fald noget galt med fodtøjet. Det bliver Nikolaj Jørgensen, der svæver den over mod det lange hjørne. Jonsson mod i fuld længde. Og Tutu får et frispark mere. Skubber den lige væk fra Tambur. Der. Prøv at se her, det er jo det velkendte spark. Der skal han også være klar. Jonsson. Ubehageligt spark fra Nikolaj Jørgensen.
Den her ligger selvfølgelig rigtig interessant for Augustinsons venstre fod. Randers-spillerne er inde på linjen af det lille felt. FCK'erne kommer løbende ind i området lige om lidt. Antonsson står og skal tage det første tryk. Augustinsson. Der, Sanka! Han bliver reddet ind på stregen af Keller. Fremragende. Ja, både af Sanka og Augustinsson, men især måske af Christian Keller. Ja, det er virkelig... Det er virkelig godt, at han er opmærksom, Keller. Men et frispark, der måske snød lidt. Nu har han sparket dem hårdt ind i midten af feltet hver gang her. Der kommer over den bagerste del af feltet, hvor Sanka Jørgensen får den hættet ned i jorden. Det er lige med at sige, hvis ikke han hætter den her ned i jorden, så tror jeg ikke, han når den, Keller. Nej, men det er jo så tit, man siger, at angriberne skal hætte den ned i jorden. Ja, de skal bare hætte den ind. Nå ja, det er det, man siger. Ja. Men godt af Keller, godt han er opmærksom. Så satser man lidt fra Ståle Solbakkens side ud med kaptajn Thomas Delaney og ind med Stifte Ritter. Betyder Josef Tutu. Går ind og lægger sig centralt. Daniel Makva forlod banen og ind med Sigurdsson, der kommer op her sammen med, nej, det er Cornelius, der kommer op endnu en gang. Slår sig selv. Ja, det er en hård gut, vi har med at gøre det, er det ikke det? Det kan godt være, at han går til modstanderen, men han er også hård ved sig selv. Og så her starter lige over i den blinde side, og så kommer løbet. Kommer lige med tilløb her, og så er det egentlig ligegyldigt, hvem der er foran her. Det bliver Fækker, der får ham direkte ind i ansigtet. Det eneste, man kan være sikker på, når man spiller over for Cornelius her, det er, at man ved, at han kommer. Ja, så man, det er rigtigt. Man kan gøre sig klar. Ja, og det kan man jo på en måde alligevel ikke helt, fordi man er nødt til at gå efter bolden. Det er svært nogle gange at beskytte sig, både som målmand og forsvarsspiller. Og nye støvler til, eller nye ved jeg ikke om de er, men i hvert fald andre støvler til Josef Tutu. Ja, det er nok ærgerligt for ham, fordi dem han er på, de var gode. De driblede lige på gang og skabte nogle farlige muligheder. Ishak Fall. Får prikket den. Tilbage til Ishak. Sanka tvivler lige. Tøver et øjeblik. Nu får alligevel afleveret sikkert tilbage til Stefan Andersen. Frispark fløjtet til Randers. Advarsel for Brock til Nikolaj Jørgensen. Den var han ikke i tvivl om, Jens Mo. Det gad han ikke høre på. Og det her frispark, han fløjter, det er det frispark, som Jørgensen ikke mener er der. Og FCK med en meget, meget høj forsvarslinje her. Frisparket fra Fisker ind mod Keller. Kommer vel i virkeligheden til at ligge ret godt. Det frispark. Her hvor Nikolaj Jørgensen sætter tempo. God plads til Amate. Godt tilbageløb til Christian Keller. Sigurdsson. Tog fint bold ud til Tom Høgling. Sjette gang, at der bliver scoret imod FC København i kampens sidste kvarter. Endnu en gang ser vi lige Sankas gode mulighed. Ja, vi behøver ikke Hårgej for at sige, at den ikke er indvel. Jeg har ikke Hårgej, det ved jeg ikke. Nej. Nej, det ser ikke ud som om, at den er mållinje-teknologi nødvendig.
kan man sige. Så har de haft en på stangen, Randers, men også heldige med den her dygtige redning fra Christian Keller. Godt afspil. Stefan Andersen op imod De Ritter og Nikolaj Jørgensen. Og husk altså efter kampen selvfølgelig i parentes bemærket onside. Masser af fokus på alt det, der er sket i sagen omkring landsholdet og spillerforeningen, divisionsforeningen, DBU Gate har vi valgt at kalde det her, hvor Tom Høgby flyder igennem på højre kanten, løfter ned mod Cornelius. Det er altså ikke Cornelius, det er Sigurðarson, er tæt på at lave sit første mål for FC København, islændingen. Jeg tror, der var en på Randers hold, der var glad for, at han ikke gjorde det. Og Tambura mistimer det fuldstændig. Sat sig alt for meget som bakke i en glidende tackling. Jeg tror, han kan nå den her bold, der bliver nærmest en 50-50 bold. Den der, det er gift, når du kaster dig ned og ikke får fat i bolden. Du skal lige tilbage og hente. Det er det, der gør det svært selvfølgelig. Og få den hættet ind. Fin lille chip ind. Ja, det er det. Det er det. Han gør, hvad han kan. Sigurðarson dæmper den. Ja, det er egentlig svært at bebrejde om chancen til at stå ud, men det er en svær detalje. Og udover fokus på DBU Gate, som vi har valgt at kalde det i onside, ja, så er der også et meget, meget opsigtsvækkende og interessant interview med Per Roed, sportsdirektør i Brøndby IF, om livet som sportsdirektør, bagsiden af medaljen. Tænk, der følger med. Ishak over for Anton Ishak. Sådan skal det gøres. Blive på benene. Jeg tror, det er vigtigt for Randers, at de bliver ved med at true, at de ikke bare stiller sig ned og vil forsvare den igen. Godt spillet af Fisker, den her. Fisker hjørne, ind mod Fald, ind mod Jonas Boring. Tambura, som ikke har spillet sin livskamp. Hverken den ene eller den anden vej. Nej, han skal være glad for, at han ikke er blevet udfordret mere. Tambura. Det Ritter. Cornelius ville godt have haft den bagerst i feltet. Der var faktisk også plads til ham over bag ved Finger. Augustinsson. 2-2. Plukker den flot ned. Og det bølger dejligt frem og tilbage. Amartey kan godt sparke fra distancen. Der har vi set. Og i dag og imod Brøndby. Det er godt spillet fra også Høgly. 5 mand i feltet. En ulykke for Augustinsson. Hvor vi kan konstatere, at der bliver lagt 3 minutter som minimum til i Telia Parken. Vi har også set i dag, hvad han kunne, Augustinsson, men jeg vil sige, vi har også set et Randers hold, der har været meget opmærksom på ham og meget pligtopfyldende i deres indgreb på ham. Jeg synes, Fisker har virkelig forsøgt at arbejde hårdt for at forhindre Augustinsson i at slå de velkendte indlæg. Så der er mange taktiske ting, jeg synes, Randers har lykkes med. Men FC København tog til at skulle vinde den her kamp. Så vi på et eller andet tidspunkt i anden halvleg, det er bare som om de lige giver initiativ fra sig. Randers kommer tilbage. Det er også deres styrke og deres fortjeneste selvfølgelig. Yes. De kommer tilbage. Det Ritter er tæt på at komme ind på den her, men Jonsson får sidste ord i den duel. Ja, og så det her
Kjær også med, at kampe afgøres nogle gange fra bænken. Første berøring, et skulderskub til Sanka og et lille chat. Ja, absolut. Og han slår med arme og ben, siger du, men der var mål. ja, men situationen det var helt godkendt. Ikke noget med arme og ben, det var klasse lavt. Tredje mål som indskifter i øvrigt af Jimmy Fall. Og jeg vil sige, det er jo ikke til at se på Randers, at de kommer herover og har tabt 3 kampe i træk. Altså, jeg synes, de er kommet fint ud. FC København har haft mulighed. De vil også kigge på sig selv og sige, at de skulle have vundet kampen. Det kan vi heller ikke være vanvittigt uenige i. Men Randers har gjort nok for at kæmpe sig tilbage i den og tage det point med, som det ligner, det bliver. De mødes igen 26. april. For tredje gang i sæsonen, og så altså også den her kvartfinale så vi i pokalen, hvor det jo blev til sejr til FCK. Jonas Boring, som jeg synes har spillet en ganske hæderlig kamp, selvom han blev kaldt en nødløsning af Colin Todd inden kampen. Sigurdsson jagter. Jonas Boring, Ishak. Mange heftige dueller, de to, Sanka og Ishak. Jonas Boring skal fra banen her de sidste minutter. Har løbet meget, men det gælder for alle sammen. Det har virkelig været en indsats, og det er jo ikke bare Randers. Det har været en kamp, der har været en fysisk kamp. Forsvarsspilleren Jeppe Tværsgaard, der kommer på banen, advarsel til Andreas Cornelius fra Jens Borg. Ja, han laver mange af dem med Cornelius. Og nogle af dem er berettiget, og andre er ikke. Har øjne på bolden hele tiden. Ja, der er ingen albuer involveret. Nej. Så skal det være knæet. Ja, det tror jeg måske også. Altså, den her synes jeg jo ikke engang er den værste, han har lavet. Altså, Nej, ikke engang i dag. Nej, og i virkeligheden ved jeg ikke engang. Jeg synes, der er frispark, der har været andre situationer, hvor det har været armen, han har været inde med, hvor jeg... For man bruger vel benene til at skabe opdrift, gør man ikke? Jo. Altså, det er egentlig i den her, synes jeg heller ikke er... Jeg kan godt forstå, at de ikke er tilfreds. Siger det gule kort altså til Cornelius. Ishak. Fisker. Vi har endnu ikke set en afslutning fra ham. Her lægger han over til Jimmy Fall. Så har de haft 10 på træværket i sæsonen. Det er en klasseafslutning. Ved du hvad, jeg tror så fysisk, Stefan Andersen, han redder den her. Ja, han rører den. Det tror jeg, han gør. Og i så fald... Det er også godt. Det, Jimmy Fall, han signalerer her. Men så er du godt klar, så er vi også oppe i en sindssygt god redning, som forhindrer Jimmy Fall lige at blive dobbelt målscorer. Endnu en hård tværkamp imellem Cornelius og Keller. Denne gang er det Cornelius, der får frisparket. Hvor jeg glæder mig til om lidt, når vi får den at se igen, fordi det er 2 topdetaljer. Flugteren for Jimmy Fall og redningen for Stefan Andersen. Ja, men se, han viser det også. De skulle have haft hjørnesparket. Jeg tror, han har en sag, Jimmy Fall. Augustinsson med det, der måske bliver kampens sidste mulighed. Sigurdsson. Sidste fløjt fra Jens Moe. Det ender altså med 1-1 i parken imellem FCK og Randers. Lad os lige se den her mulighed, Peter Kjær. Ja, fordi det her, altså det er jo virkelig godt at slutte med det her detalje. Flugteren, og så jo, ved du hvad, den har det der, det redder point, og det er en verdensklasse detalje, at begge to, den flugter, den er ikke nem med venstre fod. Men den redning her, det kan jeg sige dig, den er ekstraordinær. Og endnu en på træværket, Kjær. 10 er de oppe på nu. Ja, men jeg forholder mig mere til, den redder point, den her. Ellers så taber de FC København, hvis ikke han er klar, Stefan Andersen. Og herfra, det kølige kommentatorskur, skal vi op i studiet til Helle Smidstrup, som er klar med onsite. Ja, her er jo dejligt varmt op, Poul, og vi fik da også lidt at varme os på til slut i det her